sammen, og velkommen tilbage til Vogelsberg. I dag skal vi have kørt noget gylde, eller det vil sige, at vi skal over på biogasanlægget og hente noget affaldsstof, vi kan få gødet jorden med. Jeg ved ikke, om man kan kalde det gylde, eller hvad vi skal kalde det. Men jeg har fået lov at få noget derovre fra, selvom vi ikke selv har fået produceret noget endnu med vores ensilage. Men nu kører jeg ned og henter en gyldevogn, så skal vi have over at have ensilaget, og så begynder vi at køre gylde ud. Det er det dagen, den kommer til at gå med, hvis vi når mere, så skal vi have solgt noget uld. Fordi vi har lånt frygtelig masse penge, og det koster en hel masse. Det koster faktisk 14.000 i renter. Så jeg kom ned med, det koster 20.000 i døgn at drive vores virksomhed lige nu. Og det er frygtelig mange penge, som vi skal have tjent ind på en eller anden måde. Men jeg håber, det kommer til at gå rigtig godt. Og vi har... Nej, vi kan ikke, og vi kunne lige skæmpe den deroppe. Vi har jo en til at køre og pløje vores mark, og den er faktisk snart færdig. Så kan vi få sået noget nyt i den, så vi forhåbentlig snart kan få tjent nogle penge. Det trænger jeg i hvert fald til. Men vi bruger dem vi har, og når vi ikke har flere, så må vi sælge noget maskineri, eller så må vi sælge nogle får, eller hvad vi finder ud af. Vi skal i hvert fald nok få det til at hænge sammen, det er jeg sikker på. Så er vi ved at være her. Sådan. Så må vi ind og tale med vedkommende hende igen. Han er glad for os. Her er vi tit inde. Så skal vi se. Skal vi købe 12.000? Nej, jeg tror vi køber en modificeret. Så vi ikke bare bruger alt in-game. Bruge nogle af vores mods. Jeg ved godt, den koster lidt mere, men det er der ikke noget at gøre ved. Der kunne være lidt mere i at den spredte lidt bredere. Og så ved jeg også godt, at reglerne i EU siger, at man ikke må sprede det ud over marken. Man skal faktisk nedfælde det, eller i hvert fald have slanger udlægger på, så det ikke kommer til at sprøjte. Men det har vi ikke her, så vi håber ikke vi bliver mødt af ordensmagten, så vi får en bøde for det. Så men nu kører vi hjem med den, og så skal vi lige have ensileret, eller have stampet, eller kørt i stak, eller hvad man nu skal kalde det. Så vi ses hjemme på gården om ganske få øjeblik. Og så er vi her igen. Sådan. Så er den lige for lov at stå der, mens vi render over og tager den her for at sætte en frontlæs på. Så skal vi nok lige pille den frontvæg der af. Man kan nok ikke sidde på, mens vi kører med frontlæs. Det går da i hvert fald ikke ud fra, at vi kan. Wow. Den skulle vi pille af her indenfra. Så kører vi lige over og tager vores skov. Faktisk ikke huske om den her, den kan køre med tvillinger hjul bagpå. Det tror jeg faktisk ikke den kan, men vi kan da prøve. Nu vil den sikkert modis. Nej. Wheel standard wide, standard wide. Nej, så når jeg så noget. Standard. Så trykker den lidt mere. Så skal vi om at have fundet vores ensilagesilo. Jeg tror nok, at jeg spildte en lille smule ud af. Det gjorde jeg også.
Ja. Ah, det var da dumt at lægge det hele ud til kanten. Der er der lidt ensilage til, når vi engang får nogle køer. Så. Og her er det skubbet ind. Ej, det var da en åndssvag vinkel, den gider jeg ikke. Jeg mangler lige en chat her, hvis jeg kan få det. Det kunne jeg godt. Jeg har et skovlån ind, så vi kan få det hele med under præsending. Eller under plastik hedder det. Så prøver vi at se, hvor langt vi er. 36%. Det går nok en lille klat. Ja, vi har mistet noget, det skal vi altså ikke. Ja, det er lidt lækker her. De der kanter der, det er da godt nok irriterende. Så må vi se, om det var det sidste. Nej, vi kan lige se, om vi kan det her skov lidt længere ind. Ah! Så bliver det ikke anderledes. Det kom ind det hele. Det var lækkert. Næste stop. Biogasanlæg. Så. Kører vi lige derom og kigger. Det er jo lige rundt om hjørnet, så det tager heldigvis ikke ret lang tid. Ej. Det er alle dem, der skal på arbejde til klokken 8, der kommer nu. Så må vi jo holde os pænt bagved. Der er ikke andet for. De skal også have lov at komme afsted. Så drejer vi ind her.
de har åbent porten for os. Så er der noget med, at vi kan køre venstre om her. Det kunne vi godt. Der ligger en ordentlig snak. Det kommer til at tage lidt tid, det her. Her er der ingen kanter, skoven ikke sidder fast i. Det er da en fordel. Wow. Det er farligt job. Men jeg tror, jeg vil køre videre lidt selv og stampe det her. Og så ses vi om ikke så længe. Så mangler jeg bare at lægge plastik på. Det kom der. Sådan. Lige have nogle dæk hernede igen. Så det bliver der. Og 4. Sådan. Så må det være fint. Så er det hjem. Skal vi lige herover og kigge forbi det her. Vi har fået lov at tage noget af. Der var også noget at tage af. Så det var lækkert. Så det vil vi benytte os af. Af vores nye gyllevogn, så vi kan få kørt noget gylle ud på noget græsmarker. Der tror jeg vi bruger vores TV5'er, som alligevel er spændt for. Nu skal jeg lige over og kigge til den plov derovre, om hun er ved at være færdig. Så kan vi da lige få det. Få det i orden, så det kun er for, at jeg mangler at tage. Så kan vi snart komme i gang med den marke en gang til. Den her, den kører vi bare lige her om og sætter i garagen. Sætter vi der. Sådan, og sluk. Ud. Flot, tror jeg. Så løber vi lige over til ploven herovre.
der er vi lige om et øjeblik. Ah, hun var ikke helt færdig over ved ploven, men det blev hun snart. Så, men nu lader vi det være. Så skal vi om og se, om vi kan få noget læsset i vores nye gyldevogn, som vi har spenderet 18.000 på. Og vores traktor, den burde dæme kunne trække 10 tons gylde, og det burde den sagtens på. Det bliver spændende. Og så er det da gjort. Så, kom så. Så blev det vores tur. Tredive kilometer i timen. Det var en fin hastighed. Ikke noget sammenlignet med de traktorer, der kører rundt i dag, men 30 dengang, det var faktisk en ret fin fart at skyde med. Så det tager vi lige her ind og prøver at følge den op. Sådan. Så er vi tilbage igen. Med læs nummer 2. Så må vi se, hvor længe den holder. Om vi kan klare resten af marken. Hvis vi ikke kan, så gør det faktisk ikke så meget. Vi skal faktisk også op og have kørt gylde på det lille græs, og den det grønne. Ja, den kan jeg lige netop ikke nå. Og den mark derovre, det var egentlig den, vi skulle prøve at se, om vi kunne få forpagtet for høstet, så vi kunne tjene nogle flere penge, så vi har en mark mere. Så kunne det jo være, at vi skulle sælge den lille græsmark, når vi lige har taget og høstet den en gang til foran. Det giver også lidt penge. Og det mangler vi altid, synes jeg. Altid mangler vi penge. Og halv tank endnu. Men ikke, det kan slå til. Det kan. Åh, der skulle nok. Med lidt god vilje. Ej, de spor vi laver i den mark her. Det kan jeg faktisk ikke huske, om de forsvinder, jo længere tid det ligger. Så, det går tæt på det her. Sådan.
Så kører vi op efter et læs mere. Og der ses vi om et øjeblik. Så er vi her igen. Klar til læs nummer 3. Der var faktisk 2.000 liter tilbage. Det må vi ind og kigge på. Så. Færdig. Vi har den sat et eller andet sted. Der kan jeg stå derovre. Sådan. Det går ikke helt der. Så var den inde. Sådan. Sluk. Ud. Skal. Vi skal se, hvad det er uld her. Det er værd i dag. Den tager vi. Det skal vi lige nå. Så skal vi lige have den her væk her. Så er det afsted. Jeg tror, vi prøver at sætte to oven på hinanden i dag igen. Bare for... lave lidt sjov med det. Det var jo allerede ikke ret godt ramt. Nå, det kan jeg se på det hele, vi ikke gør alligevel. Så tager vi en af gang. Det burde også være lige meget med prisen, når den er blå derinde. Så er det afsted hen at tjene nogle penge. Så vi ser, om vi kan finde det rigtige sted i dag, eller om vi skal køre for langt en gang til. Og nærmest det, der gjorde, vi væltede med hele møget sidste gang. Ej, der er mange biler der.
Så må vi holde her og vente. Ej, ej. De hilser alle sammen på mig. Han er i 31.000. Det er lækkert. Det er så ikke så lækkert, at den lagger lidt en gang imellem. Det kan jeg simpelthen ikke forstå. Hvorfor den lige pludselig skal det midt i det hele. Så hvis vi nu er heldige med alle de penge, vi tjener her. Så kunne vi jo. Det giver 2 om dagen. Det kommer der til at give lidt. Så her har man nogle værre svinhunde. Så skal vi hen og se om vi får 30 mere. Simpelthen dejligt. Vi tjener så mange penge. Så må vi ned og lege en mark. Inden Carl Werner, han selv høster den, eller hvad han hedder. Så. Lige udenom de der frøgænger. Brems for delen. Treogtyve kun. Nå, der var nok ikke fuld. Den var nok ikke fuld. Nej, nej. Det var nok der. Sådan. Vi når ikke mere på den her episode. Jeg vil sige tusind tak fordi I så med. Tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.